navn det er Isabella. Jeg er 28 år, og jeg er vild med CrossFit. Det jeg elsker ved CrossFit, det er, at man bliver konstant udfordret på alle mulige forskellige måder. Man skal både være teknisk dygtig, og man skal være i god form. Man føler virkelig, at man bliver stærkere og mere atletisk. Og det er også noget, jeg bruger i min hverdag, så det er kæmpe plus. Jeg er i lære som elektriker. Det er tit, at jeg får brug for at have lidt fysisk styrke, fordi jeg skal bære rundt på ting eller trække kabler. Jeg er delelærling ved tre firmaer, både ved Soft Teknik og så ved Mariendal. Og så er der Man Energy Solutions. Jeg får et mega stort netværk, og jeg møder rigtig mange dygtige mennesker. Jeg får lov til at prøve alt inden for elektrikverdenen, både fra de kæmpe store kabler, som er næsten ikke til at bære, til de helt bitte små kabler, som skal trækkes rundt i en tavle. Og jeg får lov til at sidde og programmere, og jeg får lov til at alt, hvad jeg kunne tænke mig næsten, fordi jeg har de her tre firmaer, som med så stor variation. Jeg hedder Victor, og jeg er 22 år gammel, og er lige blevet udlært skibsmontør på Ørskov Yard. I min lærlingstid, der har jeg været ved Man og Ørskov Yard. Det har jeg i hvert fald været rigtig glad for. En skibsmontør her, hvor jeg er, der laver vi typisk reparationer af skib. Vi sørger for, at skibene bliver repareret, så de kan komme afsted igen, når de kommer i dok. Og vi laver skruaksler, vi laver propeller, vi laver rør, vi laver pumper, vi laver faktisk næsten alt på skibet. Her i sommer blev jeg udlært og fik mit svendebrev som skibsmontør. Og det var en rigtig, rigtig stor dag for mig, fordi det betyder rigtig meget at få det svendebrev. Det svarer nok cirka til samme, så man får en studenterhue. Det er en fed fornemmelse.